det er fedt, at det er blevet bygget. Meget flotte mock-up af skib MS Nordlys. Det synes jeg, I skal prøve at komme med hen og se lidt mere om. Her der står vi så i maskinrummet. Her har vi faktisk alt, hvad der er i et almindeligt skib. Vi har noget hjælpegenerator, og så har vi også et helt kølingssystem til motoren, og alting er selvfølgelig brugbart og virker. Og det er både for elektrikere, det er for smede, det er for maskinmester. Vi kan prøve at tage en tur rundt. Der har vi vores nødgenerator, som kan startes op fra maskinrummet her. Nu kan vi så komme ind i hjertet af skibet, altså Engine Control Room. Den energi, som bliver produceret nede på hovedgeneratoren og på hjælpegeneratoren, jamen de kommer herop og bliver fordelt ud til alle skibets systemer. Her har vi så vores kontrolpanel, og det er herfra, hvor vi starter vores generator op og sådan noget. Elektrisk produceret det PMS, Power Management System. Ja, så er vi kommet på broen. Det er mest for sjov, vi har det. Det er ikke noget, vi sådan rigtig bruger til daglig. Men når vi har prøver og sådan noget, så holder vi det heroppe. Det er mest for at holde det ligesom i ånden, at vi er skibselektrikere, så vi skal selvfølgelig sidde på broen og aflægge prøve. Det er pisse fedt at få lov til at være en del af det her, det er jo relativt nyt del.